Så der må virkelig være nogen, der er glade af. Men jeg vil byde velkommen til den næste gæst, som jeg faktisk ikke rigtig vidste, hvem var, før Peter Krohmann sagde, at det var en erhvervsting fra Nordsjælland. Så lad os give ham en kæmpe hånd. Hej, hvad så, tøser? Hører det? Ja. Jeg hedder Rasmus. Hvem var det, der sagde ham i erhvervsting ud over os? Ja. Tak, Peter. Jeg ved ikke, hvor du er lige nu. Nå. Det, jeg skal starte med, det er, det kender jeg alle sammen sagen Alabama i USA. Okay, der har de en lov. Man må ikke tage et fat skæg på, fordi så er der fare for, at man griner af dem, når man er i kirke. Yes. Så overhørte jeg også en samtale i Esstået her forleden dag. Der er nogen, der påstår, at man kunne tage en svineuddannelse. Hvad ender man med? Hvad kan man arbejde som dagen efter, når man er uddannet? Regner man rundt på en gård som en gris, eller... Ja. Så der er en mærkelig lov til i USA. I New York, der må man ikke tage til en koncert, spise peanuts, mens man går baglæns. Så lappede jeg også en cykel forleden. Jeg har puttet en ny slange på. Der er i den park, der var der en sted, hvor der stod, man ikke måtte bruge skarpe genstande. Altså en kniv, mens man lapper den. Var det ikke derfor, man proppede en ny slange i, at den var blevet piftet? Yes. Kender I alle sammen de der post- og fragtfirmaer, der hedder UPS og FedEx? Okay. FedEx er et firma, man sender sine tykke X med. Og UPS vil jeg næppe sende et dyre spisesæt, som jeg ejede af mine bedsteforældre med. Ups, jeg tabte dit spisesæt. Det er fedt, jeg skal skære det ud i pap for jer. Jeg troede, I havde gået i gymnasie alle sammen. Jeg har også gået i skole, hvis det kommer bag på jer. En af mine kammerater, han skrev til min lærer på et tidspunkt en undskyldning for at blive syg. Han havde spist en halv skovsnegl. Det er de fleste nordsjællandere, ikke mig vel at mærke. Alle skøre. Der er ikke mere for mig. Tak.